Hej, jeg hedder Camilla, og jeg kommer fra WeBring. Jeg vil gerne tage jer med på rejsen for at vise jer, hvad vi laver her. Kom med! Velkommen til vores hovedkontor. Her sidder vores dedikerede team med planlægning, koordinering og kundeservice. Men nu skal vi videre til terminalen. Nu står vi foran vores store hovedterminal i Kastrup. Bare rolig, vi har også 8 andre terminaler, der dækker hele landet. Nu står vi inde i vores store hovedterminal, og det er her, vi både modtager, afsender, sorterer og bevarer vores pakker. Vi specialiserer os både i pakke, paller og specielle leverancer. Når vi leverer pakker til vores kunder, bruger vi blandt andet elektriske køretøjer, som den I ser her. Lad os gå tilbage til kontoret. Tusind tak, fordi du var med på min rejse. Nu er det din tur, og jeg glæder mig til at høre fra dig.